Ja, så er deltagerne på vej op bag startvognen, og vi skal i gang sætte tredje løb, V5-spillets anden afdeling. Og det er løbet, hvor vi skal se Don't Pay the Ferryman i sæsondebut, kommer altså i det her Breeders' Course 3-årsløb, indledende afdeling, og naturligvis en interessant start for både et Don't Pay the Ferryman, men så sandelig også de øvrige 4-3-årige heste, der skal ud over distancen 2.000 meter med autostart. Det er jo et sikkert forårstegn, når de gode heste begynder at blive trukket frem af stallene ude på vedløbsbanerne. Selvom der ikke er meget forår i luften i dag på Charlottenlund Travbane, så kan vi godt glæde os til, at det næste halve års tid forhåbentlig bliver et rigtig sportsligt interessant år, eller halvår, og der skal vi altså blandt andet se Don't Pay the Ferryman 100 meter frem til start. Det er kickstarten til tredje løb, og det er altså et Breeders' Course 3-årsløb indledende afdeling med rolig start for nummer 1, Don't Pay the Ferryman, til føring nummer 5, Northern Charm. 1. Don't Pay the Ferryman er med som 4. efter en rolig start, og alle deltagere søgt ned indvendigt. Nu kan vi se, at Christoffer Eriksen er i hvert fald lige kort var ude i anden spor med 3, Feeling Way, men Christian Lindhardt til føring med 5, Northern Charm. Hesten, der altså det betyder i fjor på en 14-notering ved sejr, nu er den i føring for Christian Lindhardt, der får lov til at åbne sådan rimeligt roligt foran, og indtil videre sidder favoritten 1, Don't Pay the Ferryman, nede som 4. hest. Nu tager vi de første 500 meter på løbet her. Det gør vi med 5 Northern Charm, der åbner på 16,8. Har nummer 3 Feeling Way som den nærmeste, så sidder indvendigt nummer 4 Teton Lindyman. 4 heste indvendigt er 1 Don't Pay the Ferryman. Og sidst indvendigt er nummer 2 Rothschild S. Sådan er stillingen. De sidder indvendigt samtlige deltagere. Nu er den måske så ud som om den var på vej ud i anden spor. Nummer 1 Don't Pay the Ferryman. Og det er den så her for Bjørn Jørgensen, der lige kiggede sig tilbage med det samme for Sten Julius anden på udvendigt med nummer 2, Rothschild S. Nu kommer vi om lidt op og passerer de første 1.000 meter, en veludseende 5 Northern Charm i føring. Lindhardt han orienterer sig lige bagud og kan se, at han har kørt 18.6 de første 1.000 meter med 5 Northern Charm. Udvendigt nummer 1, Don't Pay the Ferryman, der altså aldrig nogensinde har tabt et vedløb. Indvendigt sidder 3 Feeling Way, i anden på udvendigt 2 Rothschild S og sidst indvendigt nummer 4, Teton Lindyman. Sådan er stillingen med de fem herlige treåringer her i Breeders' Course løbet indledet afdeling 5 Northern Charm. Udvendigt nummer 1 Don't Pay the Ferryman. Inden bagved sidder den stadig med nummer 3 Feeling Way. Anden på udvendigt 2 Rothschild S. Afslutter gør 4 Teton Lindyman. Nu skal vi snart til at klikke stop ud i gang for de sidste 500 meter. Det kommer til at gå stærkt det her, for de har ikke kørt det store undervejs. 1 Don't Pay the Ferryman helt frem til 5 Northern Charm. 5 Northern Charm forsøger at svare, og så kommer der tempo på hele tiden på kanten. Han galopper er den 3 Feeling Way, der kom. Nej, den kom faktisk ikke. Den fik han reddet godt, Christoffer Eriksson. Men foran kigger vi på et par heste, der i topfart er på vej ud af sidste sving på vejen på opløbet. Lindhardt og Jørgensen biver og skuler sig lige lidt tilbage og kigger, og så beder han den om fuld fart. Nummer 1, Don't Pay the Ferryman. Det svarer godt indvendigt 5 Northern Charm. Udvendigt Don't Pay the Ferryman. Spørgsmålet er, om den kommer forbi, eller den vinder indvendigt 5 Northern Charm. Lindhardt sidder stille, og den vinder nummer 5 Northern Charm. Spids og slut. Vinder den foran 1, Don't Pay the Ferryman. Så var det vel på afstand 3 Feeling Way. 11 fart de sidste 500 meter. Ja, så fik den altså sit første nederlag, nummer 1, Don't Pay the Ferryman, og det var en velgående 5 Northern Charm, der gjorde det for Christian Lindhardt, og det blev til slut sikkert med en lille længde til 5 Northern Charm, der vinder løbet, og det gør den altså foran 1, Don't Pay the Ferryman, og så vi altså hestene bagved komme på afstand. Ja, for første gang så blev man altså vidne til, at hesten Don't Pay the Ferryman ikke kunne hejses som vinder, og det var der en ganske god grund til, for vi så en imponerende præstation signeret af Northern Charm og Christian Lindhardt. Tillykke, Christian. Mange tak. Løbet, som det blev afviklet, hvordan harmonerede det med de tanker, du havde gjort dig på forhånd? Jamen, jeg havde jo tænkt, at jeg ville prøve lidt til fra start af i dag. Som Thoros, der kørte to i ham bare meget, meget roligt. Han havde lidt med skidt i hovedet og så videre, jeg gerne vil lære ham der. Så i dag tænkte jeg, nu prøver vi at give gas der, og han var jo perfekt hurtigt fra start af. Vi talte jo tidligere på dagen sammen omkring tankerne her. Du nævnte, at du går jo i hvert fald ikke ud til at bare for at køre efter en anden plads, og det gjorde du heller ikke. Hvad var tankerne gennem opløbet? Jeg havde gode tanker i opløbet. Jeg følte, jeg havde meget at køre med, men jeg følte i hvert fald, at jeg havde styr på Bjørn. Så handler det om en finale på Åbytravet og med et løb i kroppen her. Det er selvfølgelig svært at vide, hvad konkurrencen kommer til at indebære, men på forhånd bedømt, hvor langt det rækker Northern Charm?
Jamen, jeg ved jo, hvad han har trænet her i vinter, og han er jo slet ikke skærpet på nogen måde, så jeg tror, han går meget frem med sådan et løb i kroppen her. Så jeg tror da, han rækker et stykke deroppe. Det er altid svært at spå om udviklingen på dem, men jeg synes i hvert fald så langt, så godt. Kunne han dukke godt på dansk grund i Gøn? Jamen, jeg havde jo faktisk tænkt på, om jeg skulle til Skive med ham i treårsløbet der på Musketerdagen. Det min gamle hjemmebane, det vil jeg gerne. Så tager han starten vel og så videre, så kunne det godt blive næste opgave. Vi ser ham i hvert fald meget gerne igen endnu en gang. Kæmpe tillykke her, Christian. Tak for det.